Hej. Vi vil nu fortælle jer lidt om fordelingen af politik og partiernes værdier. Vi vil starte ud med at fortælle om vores indholdsfortegnelse, hvor vi vil fortælle om, hvilke ideologier der findes, de 9 partier i Danmark og forholdsvis rød og blå blok, hvad værdipolitik er, hvad fordelingspolitik er, og den fordelingspolitiske og værdipolitiske skala. Hvilke ideologier findes der? En ideologi er en overordnet idé af, hvordan forskellige problemer i samfundet skal løses. Der findes 2 hovedideologier, de fleste lande retter sig efter, som er socialisme og liberalisme, da de er meget modsatte af hinanden. Socialisme handler om, at de bredeste skuldre skal bære det tungeste læs. Altså det vil sige, at her skal de rige betale mere i skat, så de kan hjælpe de fattige i samfundet. I denne ideologi er staten stor, f.eks. kig på sundhedssystemet. Liberalismens hovedmotto er, at du er din egen lykkes smed, hvilket vil sige, at du skal ikke betale særlig meget i skat, så du beholder de fleste penge, du tjener selv. I denne ideologi er staten lille og sørger kun for politi og retten. I Danmark hælder vi dog mest over imod den socialistiske tankegang, da vi har en meget stor stat, også kaldet velfærdsstaten. I Danmark findes der 9 partier i Folketinget. Disse 9 partier kan fordeles mellem rød og blå blok, alt efter hvilken ideologi de befinder sig i. Rød blok følger den socialistiske ideologi, og blå blok følger den liberalistiske ideologi. I rød blok finder vi henholdsvis partierne Socialdemokratiet, Enhedslisten, Social Folkeparti, også kaldet SF, Konservative og Radikale Venstre, og til sidst Alternativet. I blå blok finder vi henholdsvis DF, Venstre, Konservative og Liberal Alliance. Socialdemokratiet er placeret der, fordi at deres hovedsager er færre fattige, sundhed og at vi skal passe på hinanden i velfærdet. Enhedslisten går f.eks. ind for, at folk og virksomheder skal betale mere i skat. SF vil bruge flere skattekroner til at gøre Danmark en større velfærdsstat. Konservatives formand siger dette om deres politik: Jeg vil skabe tryghed for alle og flere muligheder for de, der har respekt for hårdt arbejde. Det skal min politik måles på. Og Radikale Venstre har en vision om et bedre samfund for børns fremtid og færre fattige. Alternativet går mere ind for miljøet, og der skal ikke være nogen skattelettelser. De er lidt sværere at placere, da de både har socialistiske og liberalistiske synspunkter, men da de pegede på Socialdemokraterne til sidste valg, har vi valgt at placere dem i rød blok. Og så til blå blok. DF ligger der, da de går ind for at sænke skatterne, og de vil reducere den offentlige sektor. Venstre vil også sænke skatterne og vil beholde selvstændighedskulturen. Med andre ord, de vil, at man skal kunne klare sig selv og bygge sit eget firma op, for eksempel. Konservative vil ikke betale så mange penge til uddannelse, ældreplejen og sundhed, og Liberal Alliance går ind for mere frihed og lavere skat. Hvad er værdipolitik? Værdipolitik går ud på, hvilke værdier partierne går ind for, når det ikke handler om samfundets penge. Højreorienteret værdipolitik vil sige stram integrationspolitik. Monokulturelt samfund vil sige et samfund, der bygger på de danske værdier, ingen særbehandling og mere politi på gaden. Venstreorienteret værdipolitik går ud på, at de vil have et multikulturelt samfund, bedre integration, flere penge til projekter, forebyggelse og resocialisering. Og resocialisering er, at man får dem, der har siddet i fængsel, godt ud i samfundet. Altså de bliver velintegreret i samfundet. Hvad er fordelingspolitik? Fordelingspolitik er, hvordan partierne vil fordele samfundets penge i den offentlige sektor. F.eks. mere SU, skat, sundhedsvæsenet. Og dette fornyes hvert år i Folketingets finanslov. Den fordelingspolitiske og værdipolitiske skala. Hvis I kigger på denne skala, kan man se at partiernes placering i forhold til værdi- og fordelingspolitikken. Hvis I kigger på koordinatsystemet, kan I se, at Enhedslisten og SF ligger mere i den røde ende af begge akser.
Socialdemokratiet ligger på den røde side, men tættere på blå end Enhedslisten og SF. Radikale Venstre ligger på den højre side af fordelingspolitikken, men mod værdipolitikken på venstre side, altså på y-aksen. Liberal Alliance er meget blå i deres fordelingspolitik, men er halvvejs røde i deres værdipolitik. Dansk Folkeparti, Venstre og de konservative ligger alle sammen i den blå zone, og Dansk Folkeparti er mere blå i forhold til værdipolitikken end Venstre og konservative.